Ja, det her det er så den første videologbog om mit ophold her i New York. Ja. Jeg har været her lidt over en uge. Det er søndag i dag, og jeg kom til New York lørdag i sidste uge. Ankomst og sådan noget var helt perfekt. Jeg tog en taxa herind, og jeg ringede fra lufthavnen og snakkede med den broker, jeg havde lavet en aftale med en lejlighed om, og fik så mødtes med ham, da jeg kom ind til byen, og har så fået min lejlighed godt nok udmøbleret, så jeg har været nødt til at ud og købe møbler til det hele. Det kan ses her. Forskellige ting, jeg har fået købt. Så det gik de første 2 dage, de gik med at få styr på alt det. Alle møbler og finde ud af, hvor skal jeg købe dem hen og få det sat op og vente på de kom og alle sådan ting. Derefter var vi til om tirsdagen var jeg til et introduktionsmøde på universitetet med alle andre internationale studerende først, og så efterfølgende et, hvor alle studerende, der skulle gå på skolen, de var der. Og det var egentlig ikke, de sagde ikke noget, jeg ikke vidste i forvejen, men det var nok lige at få alle de formelle ting, der skulle være. Altså, der er en hel masse papirer, man skal sørge for at korrekt udfylde. Der er en masse datoer, man skal overholde i forhold til fag og registrering, og man skal sikre sig, at man er fuldtidsstuderende, og man også er registreret som fuldtidsstuderende, og man har meldt sin ankomst på forskellige steder, når man kommer fra udlandet. Så det er fint nok lige at få styr på, at man rent faktisk havde styr på det. Så på den måde var det godt. Fagene har jeg også ved at have nogenlunde styr på. Jeg sidder stadig og minglerer lidt herover. Der kan man jo til og fravælge, som man lidt har lyst til. Og næste uge er sådan en drop period, som de kalder det herovre, hvor man kan tilmelde og fremmelde fag i forhold til, hvad for nogen man godt kunne tænke sig. Så jeg går lidt leger med, om jeg skal søge nogle fag på businessskolen i forhold til den skole, jeg er kommet ind på. Men det er sådan lidt at få det til at passe i forhold til, hvad fag skal jeg så have til sommer også. Så men det skulle jeg gerne falde helt styr på næste uge. Og så har jeg kunne se nogle af de fag, jeg skal have. Der er bøgerne kommet op, så dem skal jeg ud og have købt. Jeg kan se, at jeg skal faktisk til den første eksamen allerede 13. februar, så det er der jo ikke så længe til. Og der er så bare i det fag alene har jeg 4 eksamener løbende indtil maj. Så der skal nok blive run på, når først vi er i gang. Jeg glæder mig til at komme i gang. Vi starter for alvor på tirsdag. Der er helligdag herovre i morgen mandag. Så det bliver spændende at se, hvad det er for en undervisning, hvordan det kommer til at foregå, og hvor meget det er, hvor mange kræfter der skal lægges i at læse det, og hvor svært det bliver, eller hvordan det bliver at følge med i forhold til at skulle læse det hele på engelsk. Et andet engelsk end det jeg er vant til at læse, lidt mere business-minded, det er jo ikke der mit ordforråd er det største. Så det bliver spændende at se. Derudover har jeg mødtes rigtig meget med de andre internationale studerende. Der er en hel del fra Danmark herovre. Ellers er der en fra Spanien, og en fra Argentina, en fra Colombia, nogle stykker fra USA, en del nordmænd, nogle tyskere. Ja, lidt over det hele. Vi har været på en bytur i fredags. Der var vi alle sammen på en bytur inde på en bar og give den max gas. Kom hjem klokken 4, så det var sgu en god tur, en god stemning. Det er faktisk ret godt sammenhold, så det er rigtig fedt. I går var vi nede på noget, der hedder Bryant Park, og se et støttet skøjteløbs arrangement for brystkræft, hvor der blandt andet var nogle verdensmestre og nogle olympiske mestre, der var nede og stå på skøjter og vise, hvad de kunne. Så det var sgu ret fedt. Og her om et par timer, der skal jeg mødes med alle drengene. Vi skal ud på en lokal bar og se noget NFL. Se hvem der rent faktisk ender med at skal i Super Bowl. Så det skal nok blive spændende, og jeg håber på en god aften. Så det var alt fra den første uge. Ikke så meget om selve universitetet, og det at gå der, fordi det er ikke rigtig begyndt endnu.